Vores udfordring var, at vi havde modtog mange fakturaer, som ikke blev betalt til tiden. Det skyldes blandt andet, at der ikke var fuldstændig kontrol over, hvor fakturaerne var henne. De lå rundt omkring i virksomheden, men vi havde ikke fuldstændig styr over dem. Så at få styr på det flow, der er i forbindelse med modtagelse og betaling af en faktura, det var et problem. Vi modtager fakturaer fra vores leverandører på forskellige vis. Det kan være elektronisk, eller det kan være på papir, så vi selv scanner det ind. Når de er scannet ind, bliver de sendt over til Iris Technology, hvis funktionalitet gør, at den kan identificere de enkelte nødvendige oplysninger på fakturaen. Den bliver så eksporteret videre til SAP, som så sender den ud til viderebehandling i systemet. Og hele tiden er der kontrol over, hvor dokumentet er, og hvem der har ansvar for dokumentet på det pågældende tidspunkt. Når den enkelte faktura er færdigbehandlet i Verifieren, bliver den sendt videre til VMD's Xflow-system, som er integreret 100% med vores SAP-løsning, hvor vi så behandler den enkelte faktura eller kreditnota videre. Alle vores dokumenter, der går igennem det her workflow, bliver behandlet på samme måde, uanset om det gælder faktura eller kreditnota eller nogle rejsebonger, som vi faktisk også benytter flowet til. De følger alle sammen den samme måde, og det foregår i alle de selskaber og datterselskaber, som vi bruger til den her løsning. Alle vores dokumenter bliver gemt på en Easy Archive server, og det er en væsentlig del af systemet, for vi skal til enhver tid kunne gå tilbage i systemet og se, hvad er der sket med en given faktura på et givet tidspunkt. DSB modtager på årsbasis ca. 220.000 fakturer, hvilket svarer til omkring 900.000 papirer. De her fakturer kommer fra op mod 10.000 forskellige aktive leverandører, som vi har fordelt på op mod 8 forskellige virksomheder, som er i DSB-koncernen. Alle de her fakturer er der op mod 80%, der bliver scannet og problemfrit kører igennem det her system. Godkendelsen af de fakturer, vi modtager, foregår på den måde, at de først bliver sendt til en varemodtager, som skal kvittere for, at man rent faktisk har modtaget de varer, som står på fakturaen. Derefter bliver den sendt til en, som skal anvise koden, en såkaldt attestant, og til sidst bliver den sendt til en godkender, som skal godkende, at betalingen kan foregå. For kreditorbureauet har den integrerede løsning mellem Iris og VMD's Xflow betydet, at man har effektiviseret nogle arbejdsprocesser og har smidiggjort den måde, man behandler fakturerne på. Vores kreditorbureau har ved hjælp af VMD Xflow-løsningen den fordel, at de ikke mere skal bruge tid på at oprede, hvor fakturerne befinder sig i systemet. Det vil sige, at de har fået frigivet en masse tid, som de kan bruge på andre produktive opgaver, f.eks. kompetenceudvikling. Den højere datakvalitet betyder igen, at vi ikke bruger så meget tid på opfølgning på den enkelte faktura, og det betyder så igen, at vi ikke bruger så meget tid på at tage fat i vores leverandører for at få afklaret de problemer, der er opstået i forbindelse med betalingen af fakturen i vores system.